her, mand. Pissegodt. Det er jo Moma her, mand. Og det var pissekoldt, mand. Hvornår tror jeg, at toget kommer? Det er sgu da trop shit. Jeg tænker, hvis der kommer nogen forbi, mand. Det vil bare være skidt. Det vil bare nakke det, ikke? Åh, pisse fedt, mand. Skal bare slå dem ihjel eller sådan noget. Det er bare for koldt til at gide det her. Fandme koldt der. Åh, for helvede, der er ikke mere herinde. Du har haft det med Thomsen, nu. Lort! Pisse! Du der! Det er fandme! Vi bruger fandme... Hvad sker der herovre? Det er fandme vores sted! Vi bruger ham her til at få nye spraydåser, mand. Ja, Du skal stjæle penge. Har du penge? Nej, lad os tjekke os. det gør ikke bare. Jeg har det. Jeg har seriøst haft det. Og hvad fanden går der svist nogle armkugle? Jeg brugte det sidste. Ved du hvad? Du har bare at stjæle, eller stjæle penge til at købe spraydåser til os, for helvede! Se, hvis der kommer forbi på serien, ikke også? Så skal du selvfølgelig... Det gør ikke med patvorten. Det skulle jeg lige se. Næste forbi på serien, der kommer, ikke også? Kom nu afsted for helvede! Jeg tror ikke, du kommer igen med penge. Lort! Hvor svært kan det være? Du spytter mig i munden, Emil. Afsted med dig! Kom her! Pengene! Fucking idiot, mand. Du har bare kommet tilbage til spraydåser. Ja. Nej, men jeg kræfter med helt! Stav! Og kom hurtigt tilbage! Fuck, jeg er til løb. Kraften nu. Shh. Fuck, man, han kom tilbage! Her, giv den! Giv ham! Se om der er penge i. Er der det? Ja, man, og 1000 kroner! Ja, fedt! Hey, Ved du hvad? siger det her til nogen? Smadrer vi dig. Og jeg gør også. En pointe. Det gør jeg med dig, mand! Fuck dig! Min lur er den der vej. Ja, men fuck dig! Du kan stadig holde op dig! Jeg har købt mig en ny mobil, og jeg har pumpejern og slikket sol. Jeg har købt mig en ny mobil, og den er super nice. Og jeg har pumpejern og slikket sol, så jeg